Når man kommer i overgangsalderen, så er der rigtig mange kvinder, der oplever, at det sætter sig på maven. Og det giver rigtig god mening, fordi at når der sidder så fedt på maven, så er det et udtryk for en eller anden form for en insulinresistens. Mm. Og det vil sige, at næringen kan faktisk ikke komme ind i musklerne, men der er altid åbent det fedtvæv, øh, og der er ekstra mange receptorer øh, omkring øh, maven. Så hvis det er, at man kombinerer stress, overforbrug af sine ressourcer i en periode, og alle de der vaner, der følger med. Og så overgangsalderen, så har man en opskrift på, at man faktisk får mere fedt omkring taljen. Mm. Man kan sagtens reelt ønske sig et vægttab eller stanse en vægtøgning, eller vende en udvikling om. Men at fokusere på vægttab er bare sjældent den bedste løsning fra start. Fordi vægtøgning er et symptom på, at der er noget, der er i ubalance i kroppen. Mm. Det er ofte, hvor at man måske hjernen oplever, at du er sulten, men kroppen er mæt. Mm. Så der er en mismatch mellem en sult- og, og mæthedssignaler. Det er også en meget normal ting for kvinder i overgangsalderen, fordi igen, der sker alle de her forandringer i hjernen, så hjernen får ikke nok energi i de områder, der regulerer det her. Mm. Men mindre vi rent faktisk går ind og regulerer det med noget andet, som for eksempel træning, bevægelse, fysisk anstrengelse, som går ind og faktisk får sat de her ting i hjernen på plads.